franske fysiker Henri Becquerel opdagede i 1896 radioaktiviteten. Han opdagede, at uran udsætter en gennemtrængende stråling, som farver et fotografisk blad sort. Den radioaktive stråling består af fotoner, elektroner eller heliumkerner. Når visse atomkerner omdannes til andre atomkerner, opstår radioaktiv stråling. I Becquerels eksperiment skete den radioaktive omdannelse spontant, altså af sig selv, hvorimod i andre tilfælde sker den ved sammenstød mellem atomkerner og atomare partikler. Der er to typer kræfter mellem nukleonerne inde i atomkernen, protonerne og neutronerne. Det er kernekraften, som holder protonerne og neutronerne sammen. Denne kraft har en meget kort rækkevidde og virker kun, når nukleonerne rører ved hinanden. Kraften virker over større afstand, men bliver mindre, jo større afstand der er mellem protonerne. I kernekraft er størstedelen af de kendte atomkerner afbildet. Det er et koordinatsystem med neutrontallet N afsat ud af x-aksen, og protontallet Z er afsat ud af y-aksen. Det fremgår af kernekortet, at de stabile kerner med N over 20, der har god tilnærmelse, har Z lige med M. Desto større N bliver, desto større bliver procentdelen af neutroner i de stabile kerner. For en lille kerne er kernekraften stærke nok til at holde sammen på kernen, selvom fotronerne først støder hinanden. I en større kerne er der flere fotoner, og derfor også forholdsvis flere neutroner, så den gennemsnitlige afstand mellem fotonerne bliver større. Grunden til det øgede antal af neutroner i en større kerne er for at forhindre den øgede frastødningskraft for den enkelte foton. Et GM-rør bliver anvendt til måling på alfa, beta og gammastråling. Også det, der bliver kaldt for en gammastråling. Når en alfa-partikel passerer et let gennemtrængende vindue i GM-røret, hvor en gas er under lavtryk, og alfa-partiklen rammer et gasmolekyle, bliver elektronen udløst. Og efter sammenstød er der en positiv ion og en fri elektron. Den frigjorte elektron trækkes ned mod den positive metaltråd midt i røret, mens den positive ion trækkes ud mod den negative metalcylinder. Elektronen rammer endnu et gasmolekyle på sin vej ind mod tråden, hvorved der dannes en positiv ion og en fri elektron. De to frie elektroner rammer herefter nye gasmolekyler, hvorefter processen fortsætter indtil der dannes til sidst dannes en kaskade af elektroner, som rammer metaltråden, og en kaskade af positive ioner, der rammer metalcylinderen. Dette resulterer i en elektrisk puls, som efter forstærkning i forstærkeren registreres af tælleren. Når en beta-partikel kommer ind i GM-røret, bliver der dannet en elektrisk puls, helt på samme måde som alfa-partiklen. For både alfa- og beta-partikler registrerer GM-røret stort set alle de partikler, der passerer vinduet. Derimod er GM-røret ikke følsom nok til gamma-kvanter, der kun omkring 1% af de gamma-kvanter, der passerer vinduet. De fleste af de registrerede gamma-kvanter frigør elektroner fra metalcylinderens inderside ved fotoelektrisk effekt, hvor disse frigjorte elektroner, som frembringer en elektrisk puls. Hvis strålingsaktiviteten er meget stor, kan man risikere, at GM-røret registrerer en mindre procentdel end normalt. Det er fordi, at der går et lille tidsrum, mens den elektriske puls dannes og registreres. Først når ionen i gassen er fjernet, når den er nået plus- og minuspolen, er røret parat til at registrere den næste ioniserede partikel. I dette tidsrum bliver også kaldt dødtiden, og kan GM-røret ikke registrere nye partikler fra en radioaktiv stråling. Man kan ikke forudsige, hvornår en kerne henfalder, men man kan forudsige sandsynligheden for, at en kerne henfalder inden for et vist antal af henfaldsloven, som forudsiger antallet af kerner N, hvor vi har antallet af startkerner som er en 0, altså antallet af kerner til tid 0, hvor tiden T og halveringstiden er til halve, altså den tid, det tager for antallet af startkerner at blive halveret. Så, hvis tiden er lige til halve, så vil til halve komme ind på T's plads, og de vil gå ud med hinanden, og antallet af kerner er vores startantal af kerner gange med halve, altså halvdelen af de halvdelen af de kerner, vi starter ud med, det er halveringstiden. Hvis tiden nu er lige N i feltet, så får vi sådan her ud.
fortælle noget om gammastråling, eller absorption af gammastråling. Gammastråling kan absorberes ved 3 forskellige processer: fotoelektrisk effekt, og Compton-stråling og pardannelse. Fotoelektrisk effekt, det vil sige, det er når et gammafoton den er i stand til at løsrive elektronen i atomens indre skaller, og det er altså når gammastråling, det kan man se på tavlen her, gammastråling går ind, og så løsrives elektronen. Og gammastrålingens energi, det går til at løsrive elektronen, og til elektronens fart, altså den kinetiske energi. Og al energien bliver absorberet. Ved Compton-stråling, det er, at når gammafotonen går ind og rammer elektronen, men elektronen den bliver ikke løsrevet, gammafotonen den går ind og afleverer noget energi til elektronen, og så udsender den en ny gammafoton med en lavere energi. Grunden til, at den har en lavere energi, det er, fordi den spreder sig. Den sidste proces, det er en pardannelse. Og en pardannelse, det er, når en gammafoton, der har en større energi end 1,02 megaelektronvolt, placerer sig tæt ved en atomkerne, eller tæt forbi en atomkerne. Og det, der sker, det er så, at fotonen den bliver omdannet til en proton samt en positron. Og fotonen bliver fuldstændig omdannet. Ja, vi vil bestemme halveringstykkelsen først, hvor vi har lavet den i hånden, og andet, hvor vi så har lavet den inde på Excel. Ja, I, det står for intensiteten, og L, eller I0, står for start i intensiteten, og X, det står for tykkelsen. Og så har vi så en form her for intensiteten, hvor det er start intensiteten gange A opløst X, og X, det er jo så tykkelsen. Og hernede vil vi gerne først have isoleret A opløst X, og ved halveringstykkelsen af intensiteten blev halveret, og derfor kan vi så skrive en halv her. Og derved skriver vi så sådan en halv herop, hvor det er opløftet. Og det vi ved, at når der er noget, der er opløftet, kan vi bruge log til simpelthen at få x ned. Og derved, hvor vi så gør det, og hvor vi får x en halv ned, bliver udtrykket så log til en halv divideret med log til a. På Excel bliver funktionen skrevet sådan her, hvor man har brugt den eksponentielle funktion opløftet i minus y gange x. Minus y, det står for en lineær absorptionskoefficient. Der gælder samme princip, hvor man dividerer med startintensiteten, og så har herover e opløftet minus y gange x. Ved halveringstykkelsen er intensiteten halveret, derfor kan vi skrive det i en halv, og så har vi samme udtryk her på den her side. Den naturlige logaritmefunktion og den eksponentielle logaritmefunktion udligner hinanden. Derfor får vi, at ln til en halv er det samme som minus y gange x en halv. Ln til en halv er det samme som minus ln til 2, så vi omskriver det sådan. Og så isolerer vi x en halv ved at dividere med minus my, og får derved x en halv er lige med ln til 2 divideret med my. Og så har vi vist den her formel, der hedder, at halveringstykkelsen er lige med ln til 2 over h. Formålet med forsøget var at undersøge alfa, beta og gammastrålings evne til at trænge igennem stof. Derudover skulle vi finde halveringstykkelsen for gammastrålingen fra en bestemt kilde i bly. Til forsøget brugte vi en impulstæller, Geiger-Müller-rør og en holder, skydelærer, aluminiumplader, papirsplader og blyplader. Og så brugte vi også alfa, beta og gamma-kilder. Vi udfører vores forsøg ved at først at måle baggrundsstråling, da der altid vil være noget baggrundsstråling. Det kan fx være kosmisk stråling. Så vi opstiller vores forsøg med et Geiger-Müller-rør, som sættes på et stativ, og tager låget af det, og tager låget af Geiger-Müller-rør. Vi måler derefter 5 målinger i 60 sekunders interval uden radioaktiv kilde, for at finde baggrundsstrålingen, som vi så kalder IB. Derefter måler vi gennemsnittet af disse målinger for at bestemme IB.
Vi sætter nu alfa-kilden på stativet og laver en 60 sekunders målinger. Og derefter sætter vi papirplader på stativet, og den 60 sekunders måling gentages. Derefter sætter vi gammastråling, på stativet uden en samt et aluminiumsplade. Vi tager derefter 3 målinger af gangen i 60 sekunders interval, hvor vi henholdsvis også putter 0, 1 til 10 blyplader foran kilden. Og blypladernes tykkelse måles hver gang, når vi tilføjer en. Vi har taget 5 forsøg med tidsintervallet 60 sekunder og har fundet gennemsnittet, som er IB. Yes. Og den er 15,2. Alfa-partiklen uden papir, den henfalder 161 gange. Og med 4 stykker papir henfalder den 141 gange. Og forbindelsen i den intensiteten er så 14%. Beta-kildens henfald uden aluminiumspladen er på 6.922 gange på et minut, mens at når vi sætter en 0,2 mm aluminiumsplade foran, er henfaldet per minut kun 206. Reduktionen i henfald er derfor på 2.583,08%. Ja, her kan vi se et skema, hvor i den første kolonne ser vi antal målinger, som vi har taget. Og i den anden kolonne er der tykkelsen af blypladerne. Og i tredje kolonne, så har vi taget, altså i tredje, fjerde, femte, har vi taget 3 forskellige målinger, hvor derved vi i 6. kolonne så har taget gennemsnittet af det. Og vi ved så, at baggrundsstrålingen, den fik vi så til 15,20, og derved har vi skrevet det ned i hele kolonnen. Og den måde, vi så finder frem til K, er, at vi benytter formlen, som står her øverst, hvor vi simpelthen trækker baggrundsstrålingen fra gennemsnittet. Og der får vi så resultaterne ud siden. Vi har afbildet vores målinger ind på en graf, der viser, at det er en eksponentiel funktion, som teorien forudsiger. Og vi har tykkelsen på x-aksen og IK på y-aksen. Og vores my-værdi er... Y-værdien er på minus 0,105. Ja. Og den er negativ, fordi at det er en eksponentiel funktion. Ja. Og på den anden graf viser, har vi afbildet den til at være den... Med en logaritmisk y-akse. Tak. Og vi har forventet, at det skulle være en ret linje. Yes. Og vi har igen tykkelsen på x-aksen og IK på y-aksen. Af grafen så vi, at vores funktion hedder 559,36 gange e opløftet i minus 0,105 gange x. Det giver vores my en værdi på 0,105 med enhed 1 over millimeter. Da potenser helst skal være enhedsløse, og da halveringstykkelsen måles i millimeter, må my have enheden 1 over millimeter for at opnå den enhedsløse potens. Vi sætter værdien ind i vores formel, som kommer til at se ud som følgende. ln er 2 divideret med 0,105, og det giver vores tykkelse en værdi på 6,60 mm. Da vores halveringstykkelse var på 6,6, går man op på y-aksen hen med millimeter, og indtil man rammer 6. Når man så har ramt 6, så går man ud, indtil man rammer stregen. Og når man har ramt stregen, så kører man ned, indtil man rammer x-aksen. Nede på x-aksen, der kan vi se, at det cirka er 6,3, vores megaelektrovolt er. Og den teoretiske værdi er på 0,6617 megaelektrovolt.
For denne figur kan man se den teoretiske værdi på 0,6617, da det er forskellen mellem den grundtilstand og en øvre tilstand. Vores forsøg har ingen fejlkilder, men vi har gode usikkerheder. For eksempel skydelæreren har en usikkerhed på 0,3 mm, mens impulstælleren også har en usikkerhed, som kan udregnes ved denne formel. Vi har fundet afvigelsen af de 2 forskellige forsøg. Her har vi ligningen for afvigelse. Først har vi fundet afvigelsen af my, som vi fik til 6,6, og den teoretiske værdi er 6,5. Så derfor er afvigelsen på 1,54%. Bagefter så fandt vi afvigelsen på megaelektronvolt, og vi målte den til 0,63, og den teoretiske værdi er 0,6617. Og derfor har vi en afvigelse på minus 4,79%. Vi kan se på pladernes påvirkning her i forsøgene, at pladerne har sørget for, at der henfalder færre partikler, fotoner. Og vores usikkerheder har ikke spillet en særlig stor rolle, fordi at tykkelsen på pladerne er egentlig lidt ligegyldig. Men der vil selvfølgelig være en forskel, hvis vi har taget en centimeters plade og en millimeters plade, da der naturligvis kunne komme flere partikler igennem en millimeter, end der kan en centimeter. Og til fremtidige forsøg kan vi egentlig ikke lave særlig meget anderledes, end hvad vi har gjort her, fordi at skydelærerens måling af pladerne egentlig ikke har nogen stor betydning. Ja, vores forsøg er vellykket, og vi har fået nogle meget små afvigelser, og usikkerhederne, som vi også har talt om, har ikke spillet en særlig stor rolle.